Denne kører kan andet end at styre sin bil, som her ved et af Classic Races velgørenhedsarrangementer i Aarhus. Han kan skrive bøger og har netop udgivet sin anden bog om, hvordan vi opnår et bedre liv. Og mens sneen endnu lå over Aarhus, mødtes forfatteren og jeg til et interview på Tankkrogen. Hvem henvender de nye bog sig til, spurgte jeg. Til alle over 12 år, vil jeg tro, kan læse den og få noget ud af den. Fordi den handler om at være rask og glad. Og når alt kommer til alt, så er der nok ikke noget, der er vigtigere end at være rask og glad, tænker jeg, for alle mennesker. Ja, også fordi jeg tænker det der med, at når vi er raske og har det godt med os selv, så påvirker vi også andre positivt. For vi ved jo begge og alle sammen, hvis vi har nogen i vores liv, som vi holder meget af, som ikke har det godt, så bliver vi jo påvirket negativt. Og derfor smerter vi mennesker meget i hinanden, så derfor synes jeg, udfordringen og opfordringen til os alle sammen, det er, at vi skal passe godt på os selv først og fremmest, så vi kan passe godt på hinanden. Erik V. taler ud af egen erfaring. Ja, det gør jeg. Jeg har jo selv prøvet at lave rigtig mange fejl og glemme at passe mig selv ordentligt. Og det har jo så haft sine konsekvenser, som jeg har så levet med og af, og kan man sige. Men man kan også sige, at der er også nogle gange, når livet byder på store opgaver, så er der store gaver, der følger med. Så min gamle bedstefar, han sagde altid, at der er ikke noget lort, der ikke kan blive til noget frugtbart. Så det gælder altså om at træffe de rigtige valg? Jeg synes, at livet handler om alt. Rigtig meget, hvad vi vælger til, hvad vi vælger fra. Og hvordan vi passer på os selv, og hvordan vi taler til os selv. Og ja, livet byder på så mange fristelser, kan man sige. Så det er nemt at blive fristet også til at gøre noget, som man har lyst til. Men det er ikke sikkert, at man har lyst til, det er det, man har brug for. I mange gange i mit liv har jeg kommet til at vælge noget forlystelse til, som så har påvirket det, jeg egentlig har brug for, som basalt set. Erik V. har 8 verdensrekorder i motorcykel og bilstunts, og arbejder i dag med blandt andet at træne såvel erhvervsledere som private i at turde tro på sig selv. Livsstilssygdomme har du også kaldt for magelighedssygdomme. Ja, det er jo det, jeg oplever i rigtig mange tilfælde, blandt andet i mit eget liv, hvor jeg døjede med gigt og allergi i en overgang. Jamen, det var da i den grad noget, som jeg havde tiltrukket ved, at jeg havde taget nogle formalige valg, kan man sige. Så når rigtig mange livsstilssygdomme kalder vi også ernæringssygdomme, eller mangel på motion, mangel på søvn, mangel på tryghed. Jamen det hele er jo også, handler jo meget om, hvad vi vælger i vores liv. Så det vi har lyst til, ikke nødvendigvis det vi har brug for. Så i stedet for livsstilssygdomme, så lader jeg tilmede mig at sige, at lad os kalde det magelighedssygdomme. Fordi rigtig mange livsstilssygdomme kommer af magelighed. Kommer af, at vi ikke gider at bevæge os. Kommer af, at vi ikke gider at spise ordentligt. Kommer af, at vi ikke gider at tænke nogle frugtbare tanker. Og det kommer også af, at vi måske glemmer at kigge på vores arbejdsliv, som fylder meget i alle menneskers liv. Men, og derfor er det også vigtigt, at arbejdslivet skal give mening. Vi skal være trygge ved det. Vi skal have det godt med det.